Vi skal tilbage til Greve, hvor en gruppe erhvervsfolk lige nu kaster sig ud i en gåtur på glødende kul. Maria, hvordan går det? Jamen det går godt. Folk er selvfølgelig meget spændte på, hvordan det vil være at tage turen over de her 600 grader varme glødende kul. Der er ingen her på kurset, der har prøvet det før, og det skal lige siges, der er ingen billige tricks, der er ikke noget svindel med. Det er bare opsmøgede bukser, bare fødder og så en masse god mental træning og fokusering. Og John, lige om lidt, så tager du jo skridtet ud over de her kul. Hvordan har du det lige nu? Jeg har det på den måde, at du kunne næsten spørge mig om hvad som helst, og jeg er allermest fokuseret på, at jeg skal den vej der, og det er det, der er fokus. Og det er jo i det hele taget meget det, vi kan bruge i dagligdagen eller på vores arbejde. Det er at være i fokus. Men lad os se dig gøre det. Tre, fire. Yes! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hvordan var det? Det var nemt, og det er næsten derude, hvor at jeg kunne få det her hovmod til at sige, jeg gør det igen. Men jeg føler, at vi har haft en god træner i dag, så jeg vælger at sige, det er jo en god leg i dag. Jeg skal have noget mere energi til en anden gang. Men når jeg kan det her, så er der også mange ting, som jeg kan, som jeg måske slet ikke er klar over. Og det er godt, når vi arbejder med udvikling af andre mennesker. Hvordan vil du konkret bruge det, tror du? Jamen, jeg vil bruge det endnu mere til at se muligheder frem for begrænsninger. Det var også noget af det, jeg skrev på mit bræt. Vi havde sådan et bræt, hvor vi skulle lave en øvelse inden, hvor vi også lige skulle flække det her bræt. Og jeg sagde også til mig selv, hvis du kan flække det her bræt, så kan du også gå over her. Og nu kan jeg skrive hjemme på mit spejl, når jeg kan gå på kul. Så kan jeg også huske at smile til mig selv og til dig hver dag og til andre mennesker. Og udvikle mig på den måde. Og på den måde, så tror jeg også på, at jeg tiltrækker noget meget bedre i livet. Så på den måde, der vil jeg bruge det, og det gælder også meget i min virksomhed. Så du har fået masser af mod på livet? Simpelthen, og det havde jeg i forvejen, men det giver et ekstra kick det her, og det er fedt. Tillykke med sejren. Tak. Der findes en masse fysiske forklaringer på, hvorfor det her også er muligt. Nogle af dem går på, at kul er meget langsommere om at give varme fra sig end for eksempel metal. En anden forklaring er, at kroppen i en stresset situation øger svedproduktionen og blodgennemstrømningen. Og så er der selvfølgelig den korte berøringstid, når man skal over. Og således beroliget, og for ikke at stå tilbage for alle de her erhvervsfolk, så vil jeg også lige gøre forsøget. Du skal tale om fuld fokus på ham derovre. Ikke at nogensinde har kraft at fokusere alt, hvad du overhovedet har ham derovre. Klar? Klar? 3, 4. Yes! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og det forlyder, at rekorden i at vandre på glødende kul er 120 skridt eller cirka 35 meter.